For mange er hektarstøtten en kæmpestor indtægtskilde. Jeg tror sgu da ikke, at Randers FC de ville være i stand til at holde sig i Superligaen, hvis ikke de fik hektarstøtten. Jamen, jeg kan da love jer for, at de dyrker spidskål i målfelterne hver eneste gang, at kampen den er overstået om søndagen, ikke? Og, værsgo. Vi kører. For lam. Ja, det er en af de ældste vittigheder inden for dansk landbrugsproduktion. Jeg er taget til det vestlige Irland, hvor jeg har fået at vide, at Pernille fra Hirtshals, hun har slået sig ned med sin irske mand for at blive fåreavler. Hejsa! Okay. Hi, sir. Hi. Hello. How are you? How are you? I'm fine. You are? Ali. Ali. What are you going? What are you doing? We're dosing some sheep. Okay. Dosing some lambs, yeah. They have worms, so we have dosed them for worms. Ah. Yeah. Ormekur, som vi jo kalder det. We call them mountain sheep, yeah. Mountain sheep? Yeah, mountain sheep. The lowland sheep, as we call them, wouldn't survive on the mountain. Okay. These would be a hardy breed. Okay. But they're also a very tasty breed. Men det lyder eksotisk, ikke? Bjergfår, som er hårfører og velsmagende. Hvor vi danskere, vi har gruppeost, som har ligget i en kalkmine. Til gengæld er det meget nemmere at give sådan en ormekur, men skal nu være med det. Sådan. Bare et skvæt. Ja, bare et skvæt. Kødet herfra bliver solgt hvorhen? I Danmark. Til Greve. Til Greve? Ja. Hvorfor lige Greve? Det ved jeg ikke. Der er et eller andet stort kødmarked i Greve. Nå, men I er det generelt, ikke? Eller bønderne herude, er de glade for at være i EU? Det tror jeg helt sikkert. Okay. Altså, du får jo EU-støtte, ligesom du gør i Danmark. Og, altså hektartilskud og... Ja, hektartilskud. Og, fordi vi bor i et sted, som du kan se, altså jorden er ikke helt vildt grøn, og derfor får du også tilskud til sådan noget. Okay. Fordi du ikke kan dyrke jorden på samme måde, som du ville kunne inde i landet. Landbrugspolitikken er nærmest hele fundamentet for EU-samarbejdet. Altså, det var noget af det aller første, man fik lavet en fælles politik om. Og det var simpelthen efter 2. verdenskrig og i årene efter, man sagde, hvis der er noget, vi ikke skal opleve i Europa, så er det sult igen. Og derfor så lavede man en fælles politik, hvor man støttede landmændene, sådan at vi var sikre på, at de producerede fødevarer nok, så der var mad nok til alle. Prøv at forestille jer at vågne op, ikke? Altså morgenen efter 2. verdenskrig, der, ikke? Og tænke, hold da kæft, mand, ikke? Nå, jeg foreslår, at vi skaffer nogle høns. Er nogen, der har lyst til omelet, eller kun mig, ikke? Altså, omelet kunne være dejligt at komme i gang med, ikke? Hvor tæt er vi på Nordjylland, egentlig? 10 minutter den vej, så er vi i Nordjylland. Wow, det vil vi da gerne se. Ja. Må jeg køre? Det er jo egentlig også vildt, ikke, at de har kunnet bevare venstrekørsel. Hvad skal jeg her? Ja, til højre. Åh, oh, til højre. Der skal du passe. Åh, det er højre svinge, højre svinge, højre svinge. Hvad gør man så? Så skal man over i den modsatte bane? Over i den modsatte bane, ja. Så skal man bare holde øje med, om der kommer nogen fra højre. Kører de ikke afsindigt stærkt? De kører afsindigt stærkt. Efter ham, ja. Sådan. Okay, skønt med sådan. Ja, sådan. Sådan. Yes, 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 yes. Sådan. Okay, godt. Altså, de banditter heroppe, det er jo ikke ret lang tid siden, at de virkelig gjorde det. Ja, skød engelske soldater. Engelske soldater, der gik på grænsen. Den irske sjæl ligesom siger, hvis der kommer grænse her, de gerne... så er det ligesom om, at så er der ikke et helt Irland længere. Ja, så er der virkelig, så er der nord, og så er der syd. Men tænker din mand, så vil der komme folk, der vil, du ved, prøve at det vil jeg skyde, altså, skyde nogle af tollerne her, så? Ja. Altså det er ja. Wow. Jeg synes virkelig, det er svært som dansker at relatere til sådan stærkt og hadfyldt en religionskonflikt i så lille et område. Det er lidt til, hvis der er nogen, der sagde, at der er en voldsom krig mellem tønder og møltønder. Folk er rasende, de slår hinanden ihjel! Altså, jeg tror, de håber på, at hvis der skal være en grænse, at der så måske kommer en elektronisk grænse. Altså, de vil gøre alt for at undgå at få den der bum. Ja, okay. Ja. Vi er lige på vej over nu. Så, nu er vi i Nordjylland. Nu er vi i Nordjylland. Ej, skal vi ikke lige stige ud? Bare lige forene i det vilde øjeblik. Men der er mange, der tager til Nordjylland fra Republikken Irland, fordi at det er billigere over grænsen. Og så kunne jeg jo lige pludselig relatere til det. Nå, det er ligesom at køre til Flækgaard.
Det er så det. Det er grænsen. Jeg siger, jeg er skuffet, men altså... Okay.